Hour of Code. Hour of Code er en verdensspændende læringsevent, som hver år fejres med en række begivenheder, som markerer vigtigheden af børn arbejder med kodning og digitale teknologier. I år vil BUFX markere Hour of Code på Rådhuset i København. Arrangementet retter sig mod 4. til 7. klasses elever og byder på en masse spændende aktiviteter, helt ned til det simpleste kodning og til fjernstyrede droner. Men til videre, hvad er det, vi laver i dag? Vi laver noget, der hedder Hour of Code, der er et lille kodespil, hvor du skal med, i hvert fald det her udgave er, at du skal få en båd frem og fiske, og så skal du få den til at dreje rundt i de rigtige retninger i den rigtige lille sti, der er blevet lagt frem til. Ja. Så skal du bruge forskellige midler. Pia, kan du fortælle mig, hvorfor det er vigtigt at kode? Det er rigtig vigtigt at kunne de her nye teknikker, fordi det er det, der kommer stor efterspørgsel efter ude i erhvervslivet. Så de børn, der går i vores folkeskoler i dag, de skulle gerne kunne noget, der også er efterspørgsel efter ude i erhvervslivet. Så derfor er det vigtigt at kunne de her ting. Ja. Hvis det stod til dig, skulle der så være kodning og IT i skoleskemaet i dag? Jeg synes, kodning og IT skal være en helt integreret del af den helt almindelige undervisning, så jeg tror, at det vigtigste her, det er, at lærerne de får en interesse for også at implementere det i de forskellige fag, så at det bliver helt naturligt for eleverne at bruge det ude i folkeskolen. Det behøver ikke for mig at se at være et helt selvstændigt fag, men lærere og elever skal lære at bruge det i forbindelse med alle de andre fag, de i øvrigt har. Derefter bliver eleverne inddelt i 3 forskellige workshops: Code.org, Scratch og Star Wars. I disse workshops kan eleverne træne deres problemløsning, logik og kreativitet ved hjælp af lærere og Københavns helt egen Coding Class elever. Ved at implementere kodning af IT i skoleskemaet i dag, vil eleverne få et fundament for succes i et hvilket som helst karriereforløb i det 21. århundrede. Til at afrunde dagen fik eleverne en helt unik mulighed for at flyve rundt med dronerne for BUFX Makerspace. Her lærte eleverne at programmere en drones bevægelser ved hjælp af kodning.